Vi har lavet et nyt læringsspil til matematik mellemtrin med over 14.000 opgaver til de fire regnearter, og hvor niveauet tilpasses løbende elever. Med opgaver hele vejen fra 2 plus 3 til minus 5 divideret med 3,6. Og der er hjælp til alle opgaver. Men det er ikke endnu et af de der nuttede læringsspil med ligegyldige point. Vi laver læringsspil, der møder eleverne på deres hjemmebane og motiverer, når motivationen er langt væk. I Robot Laser Tag, der skyder eleverne hinandens legetøjsrobotter. Og for at opgradere robotten med bedre våben og flere skud, så skal man opgradere sig selv. Når man gør sig umage med opgaverne, bliver man belønnet med penge til våben og skud. Når eleven arbejder med opgaver, belønner vi indsats, men straffer ikke fejl. For fejl, det lærer man af. Hele klassen kan spille sammen, uafhængig af hvilke opgaver de hver især arbejder med. Spillet kører direkte i browseren uden installation, og Mac og Windows computer kan spille sammen. Og læreren inddrages gennem den unikke lærerrolle. Man kan differentiere, belønne for egne opgaver, se statistik og endda pause elevernes spil. Eller skyde sine elever, hvis det er det, man vil. Forudbestil din prøveperiode inden den 1. november 2015, og få samtidig sikret dig ret til early bird rabat. Det er helt gratis og uforpligtende. Gå ind på vores hjemmeside edumode.com. Og vil du se mere, jamen så kan du se den fulde præsentationsvideo derinde.